واذكر كلام مجاهد في قوله أقم الصلاة وتلك في سبحان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Vi nåede i bogen til det, der hedder Al-Masail. Og Al-Masail, som det kan oversættes som emnerne. Og forfatterens metode, rahimahullah ta'ala, må Allah være bemærket, det er, at han efter hvert en kapitel, så nævner han, hvad man kan lære fra kapitlet. Og det er det, som man kalder for Masail. Så vi prøver ligesom at opsummere de vigtigste pointer og de centrale lærdomme fra kapitlet. Så han siger, rahimahullah ta'ala, i dette kapitel er der følgende læringspunkter. Det første, den visdom, der ligger bag skabelsen af jinn og mennesker. Og det er det, han udledt fra Allah subhanahu wa ta'alas ord, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Han kun skabt jinn og mennesker, for at de skal tilbede mig. Så visdom bag skabelsen, det er tilbedelsen af Allah subhanahu wa ta'ala. Det andet punkt, han nævner, at tilbedelse af tawhid. Så siger han, fordi striden drejer sig om dette. Jeg skal selvfølgelig nok forklare, hvad det betyder. Tilbedelse af tawhid. Det vil sige, tilbedelse kan kun accepteres, hvis den er baseret på tawhid, på monoteisme. Hvis en person tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala, men samtidig så begår han shirk, sammenblander hans tilbedelse med tilbedelsen af andre end Allah subhanahu wa ta'ala, så bliver hans tilbedelse ugyldig. Så er det derfor, forfatteren han sagde, tilbedelsen i sin kerne er tawhid. Og det stemmer også ens med, hvad profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde. Han siger, Allah den ophøjede siger, jeg er fuldstændig fri for at være behov for shirk. Den, som udfører en handling, hvor i han sætter en anden ved min side, vil jeg forkaste ham og hans shirk, berettet i Sahih Muslim. Så hvis man tilbeder Allah, hvis Allah er fri for shirk, behov for noget som helst for shirk, hvis det er, at man sætter en anden ved Allahs side, så vil han forkaste ham og hans shirk, hans politisme. Og enhver handling, før den kan accepteres, så siger ulema, at der skal være 2 krav. Det er ikhlas, at det udføres udelukkende for Allahs skyld alene, og at den stemmer overens med sunnah. At den skal stemme overens med sunnah, fordi profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger i en sand beretning, berettet i Bukhari og Muslim, den, som udfører en handling, som ikke er i overensstemmelse med vores religion, vil få den afvist. Så man kan ikke bare finde på nogle tilbedelseshandlinger og udføre dem. Det er ikke noget, som profeten, som han kommer med. Det er ikke noget, som Allah har illegaliseret. Så derfor så vil tilbedelseshandlinger vil blive afvist. Og som ulema siger, at det er al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Det vil sige, essensen eller kernen i ibadah, oprindelsen i ibadah, det er, at man udfører den på samme måde som profeten Muhammad, som man udfører den. Det andet krav, det er, at den skal udføres for Allah alene. Fordi Allah subhanahu siger, som vi havde i denne beretning, er jo fuldstændig fri for at være behov for shirk. Dem, som udfører en handling, hvor han sætter en anden ved min side, vil forkaste ham og hans shirk. Derfor det vi snakker omkring sidste gang, det er, at det kan måske godt være en person, han udadtil virker til at være religiøs. Og ser ud til, at han tilbeder Allah rigtig meget. Men hvis nogen han sammenblander hans ibadah, hans tilbedelse med shirk, eller udfører den for andre end Allah, så vil hans handling, at det vil blive accepteret af Allah, og det vil blive afvist. Så sagde han, fordi striden drejer sig om dette. Det vil sige striden mellem profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam og Quraysh, det lå i tawhid. Ligeledes striden mellem de tidligere profeter og deres folk, det var omkring emnet af tawhid. Quraysh, de tilbed Allah subhanahu wa ta'ala. De gik rundt om Ka'ben eller Tawaf.
De påkaldte Allah, men samtidig så påkaldte de også deres medguder. Så det var uden oprigtighed. Det var ikke 100% for Allahs skyld, og det var uden den lovlige, kan man sige, den uden shara'i måde, de gjorde det på. Derfor så er deres handlinger, de er som ikke eksisterende, fordi de kom med tawhid. Allah siger også i et vers, وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ. Det eneste, der forhindrede dem, at det, de giver bort, blev accepteret fra dem, var, at de fornægtede Allah og hans sendebud. Så hvis det er, at du fornægter Allah og fornægter hans sendebud, så Allah vil ikke acceptere ens handling. Så hvis man ikke har tawhid, så vil ens handlinger ikke blive accepteret af Allah subhanahu wa ta'ala. Jeg siger nummer 3. At den, som ikke kommer med tawhid, ikke har tilbedt Allah. Her er ligger betydning af Allahs ord, og I tilbeder ikke det, som jeg tilbeder. Det vil sige, I tilbeder ikke den tilbedelse, jeg tilbeder, fordi jeres tilbedelse, den er baseret på shirk. Derfor så er det ikke en tilbedelse af Allah, som er godkendt og accepteret, fordi en tilbedelse, som er baseret på shirk, den er afvist, og Allah vil ikke acceptere den. Så siger nummer 4, visdommen bag udsendelsen af sendebudene. Hvad hikmah, hvad visdommen bag Allah har sendt sendebudene, så forfatteren har taget dette fra Allahs ord. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Og vi har sandelig sendt et sendebud til enhver nation med budskabet, اعْبُدُوا اللَّهَ, tilbed Allah, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, og hold jer fra طاغوت. Det vil sige, formålet med, at Allah sendte profeterne, var at kalde mennesker til at tilbede Allah alene, og advare dem at tilbede noget andet end ham, subhanahu wa ta'ala. Det var, kan man sige, visdom bag udsending af profeterne. Jeg siger nummer 5, at budskabet, det vil sige sendebudens kald, når ud til hver nation. Og det er baseret på verset, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ, og vi har sendt et sendebud. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا, og vi har sendt et sendebud til hver nation. Så ud af Allah subhanahu bemærket, så har han sendt profeter til hver nation for at redde dem fra vildledelse, og for at vejlede dem til det, som er godt for dem både i din og i dunya. Jeg siger nummer 6, at profeternes religion, det er en og den samme. Og det er derfor verset, Inna dina inda Allahi al-Islam. Særlig religion hos Allah er islam. Og det er et andet vers, hvor han siger, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Og den, som tager en anden religion ind i islam, så vil den aldrig blive accepteret fra ham, og i det hensidige vil han være iblandt taberne. Så den sande religion hos Allah, det er islam. Allah subhanahu siger også omkring profeten Ibrahim a.s. وما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Ibrahim var ikke en jøde, heller ikke en kristen, han var en hanif, det vil sige ren for afguderi, muslima og muslim, som underkastede Allah. Han var ikke en af afgudstyrkerne. Selvom profeterne, de havde forskellige lovgivninger, de havde forskellige shara'i, men så var deres grundfundament, det var det samme. Det var den samme tro, men de praktiske ting, de var forskellige. Og der er nogle mennesker i vores tid, som bevidst, de prøver at ødelægge din, ved at de prøver at samle alle 3 religioner sammen under navnet, som hedder den abrahamske religion. For at prøve at sige, at de 3 religioner, det er det samme. Og at de kalder til det samme budskab. Og det er selvfølgelig ikke rigtigt. Og det er noget, som islam, det tager klar afstand fra. Men du kan ikke samle 3 enheden med tawhid. Man kan ikke samle dem, som påstår tilskriver Allah subhanahu wa ta'ala en søn af partner, med dem, som tager afstand fra dem, som siger, Allah har ikke en søn af partner. Så det er ikke det samme som at sige, at Allah subhanahu wa ta'ala er en og alene. Man kan ikke samle et budskab,
som er blevet ændret, som et budskab, som er blevet bevaret. Nu er det samme et budskab, som 100 profeterne snakker dårligt omkring profeterne, med dem, som har respekt for profeterne. Det er to helt forskellige ting mellem himmel og jord. Og det budskab med at samle de 3 religioner sammen, det er faktisk et farligt budskab. Og det er noget, de også har prøvet i vores tid, hvor de har prøvet ligesom at trykke Koranen sammen med ligesom Bibelen og de forskellige bibler, for at sige, okay, det er bare en religion. Og det er selvfølgelig noget, en muslim skal tage afstand fra, og det er noget, man skal afvise. Og dem, som kalder til det, de har faktisk nogle politiske, og de har nogle religiøse formål med dette budskab. Og det er noget, en muslim skal være bevidst omkring. Ja, Ibrahim a.s. han kaldte det til tawhid. Lille skøb profeten Musa og Isa a.s. Og den sidste profet Muhammad s.a.v. Men deres religion var islam. Og deres kald, det var den samme kald, nemlig kaldet til tawhid. Så nummer 7. Den store lærdom, at tilbedelsen af Allah ikke kan realiseres uden kufr på taghut. Og det er, at man skal afvise alt, hvad der tilbedes for uden Allah. Og bekræfte, at det er Allah alene, der fortjener tilbedelsen. Så la ilaha illallah, det er ikke bare noget, man siger med tungen. Men man skal tage afstand for alt det, som tilbedes for uden Allah. Sheikh Muhammad al-Wahhab rahimahullah, han beskriver en af hans andre bøger, hvordan man laver kufr på taghut, så han siger, det er, at du tror, at hvad der tilbedes for uden Allah, at det er falsk og ugyldigt. Det vil sige, det er noget, der ikke er korrekt, og noget, der er forkert. Og at du forlader det, som bliver tilbedt for uden Allah, at du hader det, og du tror, at de mennesker, som tilbeder andet end Allah, ikke er muslimer. Og at du erklærer den fjendskab. Når man selvfølgelig læser de her tekster, så kan man også forstå, at en muslim er retfærdig. Så det betyder ikke, at man skal gå til forskellige ekstremer. De her ting. Hvis der er nogle mennesker, de læser de her tekster, så kan man sige, så begynder de at misforstå ting. Når man siger et vers, og lad ikke et had til et folk, får jeg til ikke at være retfærdig. I'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. At være retfærdig, det er nærmest gudfrygt. Allah siger også et andet vers. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Allah forbyder ikke at handle godt og retfærdigt med dem, der ikke bekæmper jer på grund af troen, og som ikke udviste jer fra jeres hjem. Sandelig Allah elsker dem, der opretholder retfærdighed. Derfor er det ikke tilladt for en muslim, at han stjæler fra ikke-muslimer. Det er ikke tilladt at snyde. Og det passer ikke med det budskab, som muslim han bærer på. Hvordan skal du ligesom invitere folk til at træde ind i din din, når du står og snyder med at bedrage dem og stjæler fra dem og siger, kom til vores din. De siger ligesom, hvad er det for en din, jeg skal træde ind i. Derfor er det vigtigt, at man forstår tingene på den rigtige måde. Sheikh ibn Uthaymeen rahimahullah, han nævner også et vigtigt punkt under det her punkt. Så han siger, lidt kort, han siger, det er ikke tilladt uden videre at betegne en person som en mushrik, kafir eller forbandet, blot fordi han har begået noget af det. For sådan en dom og lignende dom har sine betingelser og sine hindringer. Så siger han, at det er også noget, som mange, kan man sige, i vores tid, de laver kuksitter, og nogle af dem, de kommer lidt på galespor. Så han siger, vi siger derfor ikke om den, som har spist ranta riba, han er forbandet. Fordi der kan findes en hindring, som forhindrer, at forbandelsen rammer ham. Såsom uvidenhed, en misforståelse af shubha eller lignende. Så siger han, på samme måde erklærer vi ikke automatisk en person for mushrik, blot fordi han har begået en handling af shirk. Det kan være, at beviset og argumentet ikke er blevet tydeligt gjort for ham. For eksempel på grund af forsømmelse fra hans lærte side. Så siger han, at påkald den døde i graven er shirk. Men vi kan ikke uden videre sige om en bestemt person, som har gjort det, denne person er mushrik. Fordi vi ved,
før vi ved, at beviset, hvis vi hujja, er blevet tydeliggjort for ham. Ellers vi kan sige, at han er mushrik ud fra det, der fremgår hans ligesom ydre tilstand. Og det er Sheikh Rahimahs ord, vi kan læse under det her punkt. Og det er faktisk det er vigtigt pointe, og det er rigtig mange, som sagt, de kluder det her punkt, og de kommer på afveje nogle punkter, fordi de ikke har forstået ting i den rigtige kontekst. Så det er vigtigt, at det er en vigtig pointe og en vigtig formidling, fordi mange lærte, de skelner mellem dom over en handling, det vil sige, det der er shirk, og dommen over den enkelte person, det vil sige, denne person, det er mushrik. Og der er to forskellige ting. Nummer 1, det er, okay, denne handling, den er shirk. Nummer 2, det er, at den her dom, den falder over den her person, at denne person, det er mushrik. Det er vigtigt, at man skal lade mellem de her to ting. Og som de lærte, de siger, Laysa kullu man waqa'a fil kufri, waqa'a al-kufru alayhi. Ikke enhver, der falder en handling af kufr, er ensbetydende med, at kufr falder på ham. Så de lærte, de skelner mellem den generelle dom, at generelt den handling, det er kufr, og imellem dommen over en bestemt person, at dommen er faldet på den her specifikke person, ligesom mu'ayyan. Så der er noget, der er generelt, og så noget, ligesom, der er specifikt den her person. Og det er ikke alle enhver, som skal, kan man sige, fælde dom over mennesker. Det er dem som har fodfæste i din ulama eller dommer. Der er selvfølgelig nogle emner, som er selvfølgelig klart og tydeligt. Men der er nogle emner, det er kun ulama, og det er dommer, og det er dem, som har virkelig har fodfæste i din, som skal tage beslutninger omkring de her store ting. Man skal tænke på, når du dømmer en person til at være ikke muslim, det vil sige, at han bliver skilt fra sin kone. Det er nummer 1. Nummer 2. Okay, så generelt set, så har du dømt ham til at være i Jahannam på dommens dag. Nummer 3. Han bliver ikke begravet sammen med muslimerne. Nummer 4. Han bliver ikke arvet. Alle de ting. Så det er nogle store ting at sige, at en person, han er ligesom kærefælder af de her ting. Så det er nogle ting, man skal være påpasselig med. Men der er nogle shurut, der er nogle betingelser, der skal være opfyldt, og så er der også nogle mawani', det vil sige, der er nogle hindringer, som skal være fjernet for denne person. Og det er ikke noget, som siger, at det her, det er, som nogen siger, at det er irja, og det er murja, det er bla bla. Det er faktisk nogle beviser fra Qur'an og sådan omkring denne regel. Lad os prøve at kigge på beviserne. Bare sådan hurtigt set. Et bevis med illa man ukriha wa qalbu mutma'innun bil iman. Undtagen dem, som tvinges, mens hans hjerte er fast i troen. Og det er værd til at blive sendt omkring den sahibi Ammar ibn Yasir. Han kom sige til, at han blev tortureret og sådan ting. Så under tvang, under ikrah, så han var nødt til at sige nogle ting. Okay, så det vil sige, ikke enhver, som falder kufr, ens betyder, at kufr falder på ham. Og der er en anden autentisk hadith, hvor lidt lang historie, men en mand, han havde sin kamel, og så han gik under træet, han havde mistet håbet, at han havde mistet sin kamel, og alle havde tænkt over på kamelen. Så han stod op, så fandt han hans kamel med hans ting på, og så ud af hans ekstrem glæde, han blev så glad, så sagde han, Allah, du er min tjener, og jeg er din herre. Han tog fejl, fordi han havde, han var ekstremt glad. Så selvom det er en udtalelse af kufr, så er det ikke en betydning af kufr, den her dom, den falder på denne person, fordi han kom til at fejle af sin ekstreme glæde. Så derfor nogle anmeldelser siger, at der er nogle ting, der er nogle forhindringer, der er nogle betingelser, der skal være fundet sted. Måske har personen, han har noget, der vil have nogle fejlfortolkninger. Det kan være, at han har under ikrah, under tvang. Måske det var ekstrem glæde, eller nogen siger også ekstrem sorg, eller når du mister forstand. Så det er nogle beviser, der er nogle fra Qur'an eller sådan noget. Kan jeg sige, en person, han er i gang med han sover. Han er i gang med at sove, og penten er løftet af personen, der sover. Lige pludselig han drømmer nogle ting, han snakker i søvn og siger nogle kufre ting. Skal du så væk, fulan og sige, fulan, du står op. Du skal sige shahada igen, fordi penden er løftet fra den her person, fordi at han er ikke i hans, kan man sige, mental tilstand. Så det er en regel, som har nogle beviser fra Qur'an og fra Sunnah. Og kan man sige, de emner omkring takfir, det vil sige, at folk de er gået i to ekstremer. Den ene ekstrem, der siger, at alt er islam, alt er fint nok, og selv hvor jeg vil, at de næsten de tager
næsten shaitan i islam også. Den ene ekstrem, og så er det dem, som kan man sige på den anden side, som tager alt ud af islam. Og Ahl-Sunnah wal Jamaah, de er midten mellem de her to ekstremer. Og det er også vigtigt, at man ikke involverer sig i de emner, fordi at mindre man har, kan man sige, stærk fodfæste i din, ellers så kan man hurtigt komme på arbejde. Det er også en sygdom, desværre, som er hos mange de shabab, de går ud på live på TikTok hele natten lang. Fulan er kafir, fulan er zindiq, fulan er dit, fulan er dat. Hele natten, fra isha til fajr, de mister måske fajr, nogle gange. Så siger subhanallah, alhamdulillah, la ilaha Allahu akbar. Han er kafir, han er zindiq, han er taghut, han er hummus, han er ful, han er kebab, han er shabab, han er dit, dat, Så får læse en juz, så vil læse nogle rakat. Nej, du vil fajr gå ind, adhan, du vil shuruk er næsten ved at være der, de sidder stadig live på TikTok. Fulan er zindiq, fulan er kafir, fulan er taghut, fulan er... Det er en sygdom, Allah al-Musta'an. Nummer 8, det er noget, man skal holde sig væk fra. De her ting, og specielt det er nogle shabab, som sagt, mellem 15 og 25 år. De har ikke noget at lave, de sidder bare på TikTok. Og det er også dem, som åbner de her live, de tager en del af synden også. Og du inviterer folk ind i din, jeg kender ikke de her ting, men ind i deres, du giver dem taletid. Og ja, mashallah, det er stor eller mali pludselig. Så er det mere de andre, så Allah al-Musta'an. Der er nummer 8, undskyld. At taghut er et generelt begreb, siger han, der omfatter alt, hvad der tilbedes ved siden af Allah. Så forfatteren nævner, at taghut det er ikke kun afgudelse som statue, men begrebet det er bredere end det. Og vi har også nævnt Ibn Qayyims definition af at-taghut, og det er alt det, som et menneske overskrider grænsen med, ved at tilbede det, følge det, eller adlyde det på en måde, der tilkommer Allah alene. Derfor så kan en taghut, det kan være en afgud, det kan være en person, det kan være en leder, et system eller andet. Som sagt, hvis det gives en status, som Allah ikke har tilladt, det vil sige, man overskrider dens grænse, opløfter det til en status, som Allah ikke har sat. En hver, som ikke er tilfreds med den her tilbedelse, men han bliver tilbedt foruden Allah, han er ikke en taghut. Ligesom profeten Isa a.s. Det var sådan, at de siger, at man ubida min dunillahu huradin, dem som bliver tilbedt foruden Allah, mens de er tilfreds med det, så den her person han er også en taghut. Så nogle ulema, de siger, de sagde, forsumiyat taghutan fi haqqi al-abada. De sagde, at statuer og alt andet, som bliver tilbedt foruden Allah, det bliver kaldet for en taghut i forhold til dem, der tilbeder dem. Så siger de, men det er en billedlig, en metaforisk betegnelse, fordi det er på grund af, at taghut, der befaler det og forskynder det, nemlig shaitan. Så årsagen til det tilbeder andre end Allah, det er på grund af shaitan, som er en taghut. Det er shaitan, som fik dem til at overskride grænserne. Og tilbede andre end Allah subhanahu wa ta'ala. Nummer 9 siger han, de 3 klare og afgørende vers i surat al-An'am. De har en stor betydning hos as-salaf, det vil sige de tidligere retskaffende generationer. Jeg siger, i dem findes der 10 læringspunkter, hvor det første er forbud imod shirk. Al-muhkamat, det vil sige de vers, hvor der ikke findes nogen ophævelse, der er ikke nogen nasr. Der er nogle vers, der bliver ophævet. Det får en anden hukum, det kaldes for nasr, men de er muhkamat, der findes ikke nogen ophævelse. Og de her vers, det er et bevis for vigtigheden af tawhid. Fordi Allah siger, قُلْ تَعْلَأَتُمْ مَحَرَمًا أَلَّا تُشْرِكُوا, med den værende vers, vi har taget det sidste gang, at man ikke skal ligestille Allah med andre. Og det er det første, som bliver nævnt, som punkterer vigtigheden af tawhid. Nummer 10. Han siger, de afgørende vers i surat al-Isra, hvor der findes 18 læringspunkter. Allah han indleder dem med sine ord. Sæt ikke en anden Gud ved siden af Allah.
så vil du ende forkastet og svigtet. Allah, så han afsluttede versene med, og sæt ikke en anden Gud ved siden af Allah, så vil du blive kastet i Jahannam, bearbejdet og forstødt. Allah, så han gjorde os opmærksom på disse læringspunkter. Læringspunkterne store og betydningen ved at sige, og det er stadigvæk under nummer 10, det er noget af den visdom, som din Herre har åbenbaret til dig. Hvis man lige stiller andre med Allah subhanahu wa ta'ala, så man bliver forkastet hos Allah og hans fromme tjener. Og svigter således, at man ikke bliver hjulpet i denne dunya eller i akhirah. Nummer 11, siger han, verset i surat An-Nisa, som kaldes for verset af de 10 rettigheder. Allah han indleder disse vers med sine ord. Tilbed Allah og sæt intet som helst ved hans side. Dette vers viser os Allahs rettighed, og den første og vigtigste, nemlig at tilbede Allah, og at ikke at tilbede andet sammen med Allah subhanahu wa ta'ala. Nummer 12, det 12. punkt, det er at gøre opmærksom på profeten Sallallahu formaning ved hans død. Profeten Sallallahu han efterlod det ikke som et egentligt testamente, men det blev omtalt som hans formaning på grund af dens store betydning og dens omfattende indhold. Og nummer 13, det er at kende Allahs ret over os. Vi tager bare det tror jeg ikke. Nummer 14, at kende tjenernes ret hos Allah, når du opfylder hans ret. Nemlig Allah han ikke straffer dem, som ikke ligestiller nogen med Allah subhanahu wa ta'ala. Allahs ret over os, det er, at vi tilbeder ham og ikke tilskriver ham nogen partner. Nummer 15, at denne sag ikke var kendt af de fleste sahaba. Profeten siger. Og det menes med den her del af hadithet og tjenernes ret over Allah, at han ikke straffer den, som ikke sætter noget ved hans side. Og det er taget for den hadith af Mu'adh, man var tilfreds med, men han ønsker at fortælle folk om den her glædede budskab, hvilket viser, at den her specifikke oplysning ikke var kendt hos de fleste sahaba. Men Mu'adh ved afslutningen af sit liv, man var tilfreds med, han for ikke at falde i synd, så fortalte han den her hadith videre, fordi han ikke ville tilbageholde viden. Fordi han forstod prinsen, som ikke havde undladt, at man ikke skulle ligesom offentliggøre den. Ret fordi han frygter, at unge mennesker ikke vil forstå. De vil ikke forstå det, de vil begynde at stole på Allahs løfte, uden at bestræbe sig på at lave gode handlinger. Så prinsen, kan man sige, han sagde, det var ikke for at skjule den her viden permanent. Ellers så ville han ikke i første omgang have sagt det til Mu'adh, man var tilfreds med ham. Men det var, kan man sige, det var bare så folk skulle forstå tingene. Sådan. Og så fortalte Mu'adh i slutningen af sit liv, så fortalte han denne beretning. Nummer 16, at det er tilladt at tilbageholde viden, når der er en shar'i fordel eller legitimil hensyn til det. I nogle tilfælde så er det tilladt at, kan man sige, skjule, hvis man kigger sådan i gåseøjne, viden. Som udgangspunkt så er det ikke tilladt, og der er ijma' blandt det lærte, at det ikke er tilladt at skjule viden. Men der er i nogle tilfælde, i nogle undtagelser, hvor der kan være en form for legitim fordel, en maslaha. Så i nogle tilfælde, så kan man godt undlade at fortælle nogle ting. Derfor så fortalte profeten til Mu'adh, at han skjulte det ikke fuldstændigt. Men at tilbageholde viden i visse situationer eller for bestemte personer, uden at gøre det generelt, det er selvfølgelig det er ikke tilladt, med mindre der kan man sige en fordel i det. Så profeten, han fortalte til resten af sahaba frygt, fordi vi kan man sige læse op af den her beretning, og så kan man sige ikke derfor så sagde han det til Mu'adh. Altså jeg giver dem ikke det glædelige budskab, så vil de læne sig op af det. Vi lærer også, at
Nogle handlinger nogle gange kan også, de kan være gode af sig selv, men alligevel så undlades de, hvis der er nogle konsekvenser, som fører til en større skade. Fordi prinsen, man ønskede faktisk at genopbygge Ka'baen tilbage på dens fundament, som Ibrahim a.s. han byggede på sin fundament med. Men han undlod det, fordi folk, de var nye i islam, han frygtede, at det var en fitna for dem. Så han undlod at lave denne handling ved at, kan man sige, rykke Ka'baen ned og bygge det tilbage til Ibrahims qawaid, hans fundament, som han byggede det på. Nummer 17, at det er anbefalet at give en muslim en glædebudskab om noget, som vil glæde ham. Og Sheikh Nassim Rahman siger, at det er det bedste punkter. Det med at give glædebudskab til andre. Glædebudskab, som vil glæde en person. Nogle gange, når man snakker med mennesker, så er der nogle typer mennesker, som kun snakker omkring det negative. Så de snakker kun det, som skader, ikke noget, som gavner. Og det skader folks relationer til hinanden. Når du sidder sammen med personer, vil kun snakke omkring negative ting. Han vil ikke sprede positivitet blandt folk. Du kan godt, hvis du sidder med den her person, så vil man kun snakke om ting, der er negative, ting, der er sådan, så derfor at ødelægge relationer, så vil man holde sig væk fra den her person. Så det med at give glædelige budskab og give folk gode, det er noget, som er anbefalet. Ikke det med at konstant snakke omkring negative ting og ting, der skader. Det samme hvis det er, at når man snakker dårligt omkring en person, det er en person, du ikke kender ham, men lad os sige, at det bliver noget dårligt omkring den her person. Så når du skal tage handle med den her person, så måske ligger der noget i hjertet, selvom du ikke kender ham. Og hvis du ikke har hørt noget dårligt omkring den her person, du kender ham ikke, og du ikke hørt, så er det ligesom, så har du rent hjerte over for ham. Og selvom man udfører nogle dårlige ting, så måske kan det godt være, hvis du giver ham noget, han vil acceptere fra dig, du har, kan man sige, et rent hjerte. Og kan man sige, sjælene, de bliver stikket af for hinanden. Det er et vigtigt punkt, siger også Sheikh Nassim Rahman. Nummer 18. Frygten for, at man læner sig op af Allahs omfattende barmhjertighed. Det er, at man ikke kun skal læne sig op af Allahs barmhjertighed. Nogle mennesker, de snakker omkring, Allah er Ghafur Rahim. Hvorfor tager du ikke hijab på? Men Allah er tilgivende. Hvorfor laver du ikke salam? Men Allah er tilgivende. Hvorfor gør du ikke det? Jamen, det er helt læser op Allahs barmhjertighed konstant. Eller folk, som er måske nu oppe i alderen. Jeg har været muslim i 60-70 år. Hvem er du til at komme til at lære mig de her ting? Allah er den mest nådige, Allah er den mest barmhjertige. Så. Men en sand troende, han vandrer mellem Allahs frygt og håb. Der skal være en balance. Man håber på Allahs barmhjertighed, men man frygter også, at ens han ikke vil blive accepteret. Så man hverken, kan man sige, følger sikker imod Allahs, kan man sige, straf, og man skal ikke fortvivle Allahs barmhjertighed. Fordi hvis det er, at du kun har håb, hvis du håber, at det dominerer, så kan det føre til, at man føler sig sikker mod Allahs straf. Det er omvendt, hvis man kun lader frygten dominere, så vil det også føre til, at man begynder at fortvivle Allahs barmhjertighed. Og der befindes de her to typer mennesker. Nogle af de lærte, de siger, det er, at hvis personen han er syg, han skal til at nærme sig døden, så burde han lære håbet dominere. Hvis han er rask, så burde han lære frygten dominere. Og andre lærte, de siger, når man ser på Allahs barmhjertighed, Allahs gunst, Allahs velsignelse, så burde man lade håbet dominere. Men hvis det er, at man ser på sine egne handlinger, sin egen indsats, så burde man lade frygten dominere. Fordi så er det, som man kan ligesom lave tawbah og vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Så er der også blevet sagt, at man burde lade håbet dominere, når man udfører en god handling. Hvis man forventer, at Allah accepterer, man har en god forventning hos Allah subhanahu wa ta'ala. Og man burde lade frygten dominere, når man fristes til en synd. Så det er, som ikke overskrider Allahs grænser. Og man siger, at frygt og håb, det er to vinger. Hvis du flyver en vinge, så vil du falde. Hvis du flyver en anden vinge, så vil du falde. Så er der en moment, han tror, han er mellem håb og mellem frygt. Nummer 19. At den, der bliver spurgt om noget, han ikke ved, siger Allah og hans sendebud ved bedst.
Og det er som sagt i profetens tid, sallallahu alaihi wasallam, så er der ikke noget diskussion omkring, at det er til at sige, at Allah hans profet ved bedst. Fordi profeten sagde ikke noget imod Mu'adh. Han sagde, Allah og hans profet ved bedst. Fordi profeten, han havde den her sharia-mæssige viden, regel omkring igennem åbenbaring, som den spørgende ikke kendte til. Derfor så profeten, han godkendte Mu'adh, han sagde, Allah og hans sendebud ved bedst. Men når det gælder, kan man sige, de universelle videnskaber og de her skjulte forhold, som hører til al-ghaib, så profeten han ikke noget viden omkring det. Så kan man ikke sige, at Allah hans sendebud ved bedst. Man kan sige, kommer det til at regne i morgen, man kan ikke sige, at Allah hans sendebud ved bedst. Fordi profeten, så man kender ikke ghaib. Han kender kun de ting, som Allah har åbenbart til ham. Men i forhold til din, så kender han nogle ting, som Allah har lært ham, så er det ikke nogen galt, at sige Allah. Men nogle gange man siger, at det er når han, i hans liv. Men når han dør, så siger man bare, Allah ved bedst. Allahu a'lam. Så man ikke ved noget, siger man Allahu a'lam. Det er også vigtigt at pointere, det er, at nogle gange, der er også rigtig mange shabab, de siger altid Allahu a'lam. Hvis du bliver spurgt om noget, du ikke kan vide, der er ikke noget skam, jeg siger, jeg ved det ikke. Måske ikke kan man sige snak på vejen af Allah uden viden. Hvis vi kunne sige, fyre nogle fadawa af frem og tilbage. Og det er de ting, som mange unge mennesker, de lever i en forvirret tilstand, fordi folk, de snakker. En siger halal, den siger haram, den siger makruh, den siger bid'ah, den siger shirk, den siger det ene, det andet. Så folk, de unge, de lever i, kan man sige, fortvivlelse. Fordi vi lever i et samfund, hvor folk, de er, kan man sige, de er vant til, at du har de der demokratiske ting til at sige, hvad du har lyst til. De liberale værdier, jamen du kan sige, hvad du har lyst til, du kan. Sådan er det ikke i vores din. Hvis du ikke ved, du siger Allahu a'lam, ved det ikke. Det er prinsen han spurgte Mu'adh. Han sagde, men jeg tror det er sådan, eller er det ikke sådan? Jamen det lyder måske sådan der. Han sagde Allahu wa Rasul a'lam. Jeg ved det ikke. Man skal, jamen er det ikke sådan, er det ikke sådan, eller sådan. Hvis man ikke ved det, siger han bare Allahu a'lam, jeg ved det ikke. Så man vil på en sikker side. Nummer 20, at det er tilladt at give viden til nogle mennesker frem for andre. Det er det 20. punkt. Fordi nogle mennesker, de har mere kapacitet til at forstå tingene. Og nogle mennesker, de forstår ikke alle emner. Og det vil sige, deres forstand, det er ikke noget til et niveau, hvor de kan forstå de emner endnu. Og som Ali ibn Abi Talib han sagde, tal til mennesker om det, de ved. Ønsker de Allah og hans selvbud skal afvises. Og Ibn Mas'ud, han sagde, Ibn Mas'ud, man var tilfreds med, han sagde, at du ikke fortælle et folk noget, som deres forstand ikke kan rumme, uden at det bliver en prøvelse, en fitna for nogle af dem. Nogle gange, hvis du ser, at der er nogle emner, som okay, det er ikke lige passende til at snakke omkring de her mennesker med, fordi vi misforstår det, det vil føre til en fitna, det vil føre til måske andre større ting, så det ikke, så afholder man sig fra at snakke omkring de emner, fordi okay, men der er nogle shabab, som de springer til store emner. De er ikke lært ABC endnu, men de går til store emner, mashallah, til store bøger og sådan ting, og du har ikke lige lært al-Ibadah endnu. Så derfor er det også vigtigt, at man lige forstår tingene på den rigtige måde, fordi hvis det er, at du springer højt, så vil du nogle gange også falde hurtigt tilbage igen. Så vigtigt, at man tager tingene, kan man sige, trinvist. 21. punkt, der siger, at profeten sallallahu umidhed, hans tawadu. I det han red på et æsel, og har nu en anden rid bag på sig. Sallallahu alaihi wa sallam. Og det viser, kan man sige, profeten sallallahu som er det bedste menneske, sallallahu alaihi wa sallam. Han red på et æsel, sallallahu alaihi wa sallam. Og det viser profetens umidhed. Et af det, han nu også meget tid bag ved ham. I dag vores såkaldte konger, du ved, de har kæmpe bil med skudsikker det hele rundt omkring. 20 biler frem, 20 biler tilbage, 20 biler til højre, 20 til venstre. Der var ikke engang profeten han var blandt sine sahaba. Og det siges, at der er nogle beduiner, der kom ind i masjid, og profeten han sad sammen, så vil han sige, hvem af jer er Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Han har ikke noget en speciel stol, han sidder på. Han har ikke noget, nu han skilt sig ud fra sin sahaba. Han var blandt sine sahaba, sallallahu alaihi wasallam. Det 22. punkt, det er at tillade, at en anden ride med på et riddyr. At det tillader, at lade en anden ride med bag på et riddyr. De sætter flere, der sidder på riddyr, med det krav, at det kan tåle det. Vi ser i vores land, det ser, at vi har et riddyr. Der er et helt højhus om på riddyret. De laver vold imod den her person.
Så derfor så det krav, at dyren kan tåle det. Og vi kan se, at selv islam kalder til dyrerettigheder, de ting i menneske. Så folk de bliver slagtet rundt omkring i forskellige verden. Allahu al-musta'an. Det 23. punkt, denne sag stor betydning. Og det er, at profeten fik til at sige det til Mu'adh omkring den her store sag og dens betydning. Det sidste punkt, Mu'adh ibn Jabals fortrin, det vil sige hans høje rang, hans fortrin, radiyallahu anhu. Og det viser, at prins Sallallahu han udvalgte ham til at bære på denne viden, og han udvalgte ham til at ride bag profeten sallallahu alaihi wasallam, som viser Mu'adhs fortrin, radiyallahu anhu wa ardah. والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.